Okay. Hallo og velkommen til den her video. I dag sidder jeg sammen med Birdie, eller også kendt som Bertram. Og det vi skal lave i dag, det er simpelthen 7 second challenge. Og det skal han lige fortælle om lidt, hvad det går ud på. Ja, man har 7 sekunder til at lave det man bliver udfordret til. Og man tæller bare sådan. Yep. Så lad os komme i gang med første udfordring. Og det der simpelthen sker med taberen, det er, at de skal spise. Wow, den her sjovere. Og det får I lov til at se. Jeg ved godt, at jeg har lavet en chili challenge før, men fuck det. I får sgu lov til at se det igen. Okay, vi er klar med første udfordring, og Bertram starter med at sende mig en udfordring. Og jeg er klar. Okay, skal jeg bare sige det nu? Ja. Og du skal putte 10 dem her i hovedet, så hurtigt. Ja, jeg nåede rigtig langt. Så er vi klar til næste. Og det er Bertram, han skal gøre. Er du klar? Ja. Du skal tage 7 af dem her i munden. Tag lige der. Og hans tur til at give mig en challenge. Okay. Du skal tage en af de her 2 fodboldsko på hurtigt som muligt. Er vi ikke enige om, folkens, at man spiller fodbold sådan her? Du skal skrive, fuck dig, din store ged på 7 sekunder. Ja, færdig. Godt. Jeps, der. Så har jeg en challenge til Bertram, og det er simpelthen, at han skal tage alle de her 5 kasketter på 7 sekunder. Kom i gang nu. Den ejlig. Jeg nåede det ikke, men jeg tager din på. Ja, lækkert hår. Skål. Så er det så Bertram, der er tabt, og er vi klar. Og det vi gør, det er simpelthen, jeg har lidet noget med ham. Så vi har taget en stor chili og en lille chili, og så har vi delt det op, sådan, så jeg får toppen af den lille chili og bunden af den store, så selvfølgelig omvendt for ham. Og vi er klar. De burde være rigtig stærke. Skal vi ikke starte med den her fætter? Den lille? Ja, den store. Den store. Okay, fint. 3, 2, 1. Okay. Kan du smage? Ikke så stærkt, faktisk. Den er... Er den? Med hjernen. Bunden var ikke så stærk. Skal vi ud til sagerne? Det er værre, tror jeg. Jeg tror også, det var værre. Jeg dør. 3, 2, 1. Hvad vil du der? Ej, gå her. Han kaster op på gulvet. Så er vi lige blevet færdige med at dø for en chili. Det der så sker nu, det er, at vi simpelthen har tænkt os at slutte videoen af her. Jeg håber virkelig, I kunne lide den her slags video, og hvis der skal komme flere videoer med Bertram, så giv den et like. Og abonner, hvis I vil se mere til mig, og kommenter, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre. Og så ses vi jo som altid næste gang. Og lige til sidste, hvis I må virkelig undskylde, at der ikke kommer så mange videoer op i det sidste, men jeg har bare ikke sådan rigtig haft tid og idéer, så hvis I har nogle idéer, så må jeg rigtig gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Og husk at like.